Hvad så sammen og hjertelig velkommen til den her video. Inden videoen lige starter, skal jeg lige sige, at den er betalt og sponsoreret af Nvidia og ProShop. Det her, guys, det er en video, jeg ser frem til at lave, fordi det, vi skal snakke om i dag, det er den computer her. Og jeg ved godt, jeg ligner en eller anden sælger, der bare skal til at sælge verdens fedeste computer eller sådan noget shit der. Men den her computer, den er ret nice. Fordi det, vi skal snakke om i dag, det er noget, som den også skal bruges til. Vi skal snakke om fordelen ved at have høje frame rates eller høj hertz i computerspil. Her specifikt Warzone, som jeg tager som eksempel den her video her. Det der med den computer her, det er, den har et RTX 2070 super grafikkort. Så der er sådan i7-10700 KF, som er en processor med 8 kerner, så det vil sige, der er rigeligt med kerner at gøre godt af. Så er den selvfølgelig KF, det betyder, at den kan overklokkes. Og så er der også 16 GB RAM i, 512 NVMe SSD. Og det er som sådan rimelig gode specs, og det er lige til at game på. Der skal måske lidt mere harddisk i min personlige erfaring, fordi spil de fylder ret meget efterhånden. Et RTX 2070, det er et super grafikkort, fordi det ikke er sådan helt et af de dyre grafikkort, men det er rimelig godt til, hvis man skal crank nogle høje frame rates, fordi høje frame rates, det er ultra, ultra vigtigt, hvis man gerne vil vinde sin games. Det synes jeg i hvert fald selv. Jeg spiller selv med i hvert fald 150 som minimum ind i Warzone, når jeg spiller det, fordi at alt under, det kan vi ikke arbejde med. Der er rigtig mange af jer derude, som sikkert spiller på 60 Hz, uden I ved det, eller 60 FPS, uden I ved det. Konsol for eksempel, det er 60 FPS, hvorimod at på PC, der kan vi spille op til 250 eller sådan noget i Warzone. Så det kommer bare ind på, hvor god ens grafikkort det er, og hvor høj kvalitet man gerne vil spille spillet i. Det vi skal tage kig på i dag, det er, hvad er forskellen egentlig på 60 og 144 Hz? Jeg har en 240 Hz skærm foran mig lige nu. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vise, hvordan 240 Hz det ser ud. Det kræver et super, super vildt grafikkort, og Warzone er et rigtig, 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 rigtig krævende spil. Så, men i virkeligheden, så behøver man ikke 240 FPS. Jeg vil sige, at hoppet fra 60 Hz op til 140 Hz, det er meget større end fra 140 Hz til 240 Hz. Jeg vil altså sige, hvis I sidder og spiller på en 60 Hz skærm derhjemme, og det er måske ikke noget, I ved, I gør, jamen I skal ud og have en 144 Hz, fordi når først I har prøvet det, så går I ikke tilbage. 144 Hz, det er, jeg har spillet på det i 4-5 år efterhånden, og jeg kommer aldrig til at gå tilbage til 60. Det er superior inden for gaming. Hvad er forskellen på Hz og FPS, undrer jeg nok. Jeg vil ikke komme med mega teknisk forklaring, fordi det kan jeg ikke give jer. Jeg har gået på HTX, så roligt nu. Jeg kunne måske godt lide, hvis jeg hørte efter, men det gør jeg ikke. Det der er med Hz, det er, hvor mange gange en skærm opdaterer i sekundet. FPS, det er frames per second. FPS, det er, hvor mange billeder i sekundet, dit grafikkort kan skyde ud. Din skærm, den viser det antal billeder, som dit grafikkort det kan skyde ud. Afhængig af, hvor hurtigt det opdaterer, som i mange tilfælde er 60 Hz, jamen så vil den jo kun vise 60 opdateringer i sekundet. Så dit grafikkort, det spytter måske 150 FPS ud, det vil sige 150 billeder hvert sekund. Men du har en skærm, der kun viser 60 Hz, det vil sige 60 opdateringer i sekundet. Og det vil sige, jamen du kører 60 Hz, og så kan den ikke vise mere end det. Så den opdaterer ikke mere end det. Der er et eksempel på det her på skærmen, hvis man prøver på at gå ind i Warzone en gang, altså prøver at skifte mellem 60 og 144 Hz. Man kan se en forskel, hvis man vælger at slå det ned, som jeg har gjort. Og der er altså tydelig forskel. Der er sådan lidt noget slags ghosting på, at det opdaterer ikke lige så frequently. Generelt så er det faktisk, at man misser hver andet movement, en enemy laver. Det betyder måske ikke så meget, men hvis i et spil som Warzone, der har du rigtig hurtige movements, og der skal du også kunne se rigtig meget, der er det altså vigtigt at have en høj FPS. Og det den her computer blandt andet leverer, og generelt bare grafikkort fra Nvidia, de er god til det. Og det gælder sådan set i alle spil, det er ikke kun i Warzone. I hvert fald FPS-spil, vil jeg sige, der er det meget vigtigt at have en høj framerate. Sådan noget som GTA for eksempel, det er måske ikke så vigtigt. Men sådan noget som Call of Duty, det som er et spil, jeg spiller meget, jamen der er det vigtigt. Som I kan se her på skærmen, så har Nvidia også lavet en lidt visuel visning af det. Det kan man jo ikke helt vise, fordi en video, den vises kun i 60 FPS. Den her video for eksempel, den vises kun i 30 FPS. Det vil sige, at hvis I har en skærm derhjemme, som er 60 Hz, og I sidder og sender video med 30 fps, jamen så vil det sige, at jeres skærm opdaterer faktisk mere, end hvad videoen vises i. Hvis jeg nu lavede den her video i 120 fps, og I så det på en 60 Hz skærm, jamen så vil I gå glip af hvert andet billede teknisk set i en video. Men hvor meget betyder det egentlig, når man sidder og gamer? Fordi en ting er, om man sådan på papiret, at man går glip af noget, men går man virkelig glip af noget, når man spiller? Og jeg har ikke som sådan lagt mærke til noget, i og med at jeg også har spillet på det her, siden jeg var sådan noget 12 år. Jeg har kørt med 144 Hz, lige siden jeg blev konfirmeret eller sådan noget der. Det er altså nogle år siden nu. Men der, hvor man virkelig kan mærke det, det er altså på ens movement. Hvis man spiller spil, hvor du har hurtig movement, hvis du spiller spil, som er fede spil i høje FPS-spil, eller sådan høje frames, det er first person shooters, ligesom Warzone i hvert fald, så er det rigtig vigtigt at have en høj framerate. Og ikke kun en høj framerate, men også en høj antal hertz. Men problemet er, at hvis du har skærmen, den her skærm jeg har her, den er 240 Hz, den er rigtig fed. Men hvis du kun har en computer, som kun viser 60 FPS, eller du har alt for høje settings, hvor du kun viser 60 FPS, jamen så vil du ikke få noget ud af den skærm, du sidder og bruger. Så derfor er det rigtig vigtigt, at hardware, både computer og skærm, det følger med hinanden. Der går rigtig meget tekniksnak i den, ikke også? Men det er fordi, vi skal have sådan en lille rant-video her, fordi det har Nvidia spurgt om.
om jeg gad. Og det gad jeg selvfølgelig gerne, fordi der er rigtig mange, der spiller på 60 Hz. For eksempel, min telefon her, jeg har en iPhone, den kører også 60 Hz på deres skærm. Nogle mobiltelefoner, de har i dag 120 Hz. Og hvis man ser forskellen der på, når man scroller og sådan noget der, det føles bare som en meget mere smooth oplevelse. Nu har vi snakket lidt om, hvad Hz og så videre det er, og vi har set lidt video og så videre. Men lad os lige op in-game og lige se, hvad det hele går ud på, fordi der er en forskel. Jeg spiller selv på 1080p, og så spiller jeg med en 240 Hz skærm. Det kan man jo ikke helt optage på video, for jeg har et kamera, der kan max optage 120 fps. Det vil sige, at den kan max vise 120 opdateringer i sekundet. Men den kan vise 120 opdateringer, og den kan vise 60 opdateringer. Det vil sige, at I kan se en stor markant forskel på, hvordan hertzene de skiller gameflowet af. Så jeg har haft min kammerat til at hoppe ind i en kamp med mig i Call of Duty, og så vil han løbe frem og tilbage på min skærm, og så kan I altså se, hvordan forskellen den er. Okay, så man kan se på begge de her clips her. Så den nederste del, som er 144 Hz, og 60 Hz, som er den øverste del. Så man kan se på 144 Hz, så bevæger hans ben, altså så kan man sige lidt mere elegant og lidt mere sådan glat, end det gør på 60 Hz. Begge gameplays, de kører egentlig i den samme mængde FPS, men fordi jeg har ændret hertzene inde i selve spillet og på skærmen til 60 Hz og 144 Hz, jamen så er der simpelthen en rimelig stor forskel. Hvad hedder det? Min første oplevelse med at prøve 144 Hz. Jeg fik næsten en 144. Jeg tror faktisk, jeg fik min 144 Hz skærm, før jeg fik min første computer. Fordi jeg vidste bare, at det spillede min storebror med, så det skulle jeg også spille med. Jeg skulle ikke gå ned på hardware. Og jeg spillede på konsol indtil det. Da jeg så fik min første computer, så var det en 144 Hz skærm. Og man kan mærke så stor forskel, især hvis man spiller med mus og keyboard. Jeg vil slet ikke kunne drømme om at spille med mus og keyboard i sådan et spil som Call of Duty med kun en 60 Hz skærm, fordi det vil simpelthen køre så unaturligt for mig. Og så jeg er også typen, der bliver meget sur, når jeg spiller. Så jeg kan godt finde på at blive lidt vred, når tingene ikke kører, som de skal. Undskyld hvad? Undskyld hvad? Se mig, hvad sker der? Og det føles det virkelig som om, når man spiller 60 Hz. Og jeg ved godt, det lyder helt ekstremt, men hvis du ikke har spillet med 144 Hz, så ved du ikke, hvad du kunne klippe af. Og I skal virkelig gå ud og prøve det. I måske har en kammerat, der har en computer, der har en skærm, der er 144 Hz. Et eller andet. I skal virkelig prøve det, fordi det er en helt ny verden. Og det ser jeg ikke kun, fordi jeg har fået den her computer på shop og betalt sponsoreret Nvidia. Det er 100% 144 Hz. Det er en af de bedste tips, som jeg kan give jer, hvis I skal game. Den her computer her, det er den, man gør det på. Der er link til den i beskrivelsen. Det er en Dutso Deluxe Extreme PC. Og det lyder rigtig ekstremt, men den er faktisk rigtig nice. Der er noget køling her, noget Intel XT, som er super nice, fordi de larmer ikke så meget. Altså, computeren er tændt lige nu. Jeg ved ikke. Den siger ikke noget. Det er en rigtig lydstille computer, hvilket også er ret rart, fordi jeg sidder og streamer normalt, så jeg skal ikke have en computer, der bare larmer sindssygt meget. Jeg ved heller ikke, hvor meget jeg ellers har at sige. Tjek computeren ud. Hør lidt omkring Nvidias kampagne ned under linket i beskrivelsen. Og så ses vi bare i min næste video. Jeg håber, I kunne bruge den til noget. Hvis I kunne, smid et like på den video, skriv en kommentar, og ses vi bare i min næste video. Peace out.